Kan I holde til at synge endnu mere? Altså, det næste, ja, det næste er knap så langt, og den sidste er kort. Jeg ved godt, det ikke er det, det kommer ind på, men... Hør min ven, det skal nok gå, som også figurerer på den seneste CD. Jeg tror lige, jeg spiller første vers. Lars, du vil ikke sige noget? Nej. Ikke andet end, at det skal nok gå. Du har jo lavet melodier til de to sidste, så jeg kan lige Jeg tror lige, at jeg prøver at synge første vers, og så har jeg kopieret den sådan, så I har noden, så dem, der er nodekendte, de kan lige kigge deroppe ved noderne. Nu beder vi for alle.
Til dem, der søger.